forvirret om knæk til samling, der forbandt de samme ting med en pæn baggrund, så I kaldte ham blind. Kun 15 år, synes han var det slemste, når han fyrede op i pind og fik sin homie til at trimme sit år. Knyttet nævn, slog på tæven, altid aggressiv, og troede virkelig, der var fremtid i et rakkerliv. Vil være som de store drenge, score penge, fuck det. Der var ikke nogen voksne, han så op til, begyndte at holde sig til dem, der solgte æ, ignorant og voldelig, og fucking stolt af det. Rykkede alle rundt og sagde, han var whack. Hans lærer, han så at han hørte for meget gangster rap med dårlige forbilleder, men tiden står stille, når en mand er pisset af, lever som hver dag sidste dag. De fleste sagde, han var langt ud og fucket op, men hvad betyder det, når den næste bane blev cuttet op? Ligeglad, men det fattede de fjolser ikke. Bad alt, der prøvede på at nå ham om at holde sig væk. Han var jo bare en lille olberganser, prøvede på at holde det gangstød, når vi beholdt ansvar. Havde også de passer og autoriteter, men i sit raseri var klar over de blæder. Han vidste pengene talte, og han vidste de løg til ham, men alt det var væk igen, når han røg så larm. Hvad vil du gøre nu? Nu vil det hen. Du er blevet større nu. Dit dag kommer aldrig igen. Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vil det hen? Der er ikke noget at gøre nu. Dit dag kommer aldrig igen. Han bad ikke om medlidenhed. Han bad jeg ikke om at give en skid. Han bad jeg ikke forstå ham eller nå ham. Han bad ikke om jeres hjælp. Han bad jeg ikke være en held. Han bad ikke om at være en del af jeres verden vel. For der er visse ting, man aldrig glemmer. Husk, selv de paranoid har rigtige fjender. Han var jo ikke en dårlig dreng, men såret sprang. Og han havde sådan en trang til at ryge og drikke året lang. Og smerten gennemborede ham som et skudsår. Håbede han gik kult, når han skar sin egen pulsår. Men det kunne være det samme, nu havde hele verden ham. Og led under alt det, den selv lærte ham. Og ville han ændre noget, hvis han kunne leve sit liv om? Det er tvivlsomt, det er det, der gør, han kan skrive sådan. Og selvom han er vokset op og blevet halvfed, viser blækken i hans krop, han er ned for altid. Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vende hen? Du er blevet større nu. Din dag kommer aldrig igen. Hvad vil du gøre nu? Hvad du gør nu, når selv din samvittighed er blevet større nu. Den lille knæk blev til en stor stodder, det halve blev til tre lodder. Hvem siger græsset ikke er grønner på den anden side? Og hvem beder dig egentlig give en skid? Hey, jeg lader det lægge, for du ved godt, der kun er én vej frem. Ikke? Hvad vil du gøre nu?